GLS Vision reservationssystem. På forsiden her har man valgt at lægge nogle generelle beskeder ud til beboerne. Her har man valgt at skrive, hvornår åbner og hvornår lukker vaskeriet. Og også, hvad koster det at vaske og tørre. Når jeg skal lave en reservation, så lægger jeg min personlige brik på og trykker OK. Går ned i kartoteket, se reservation og trykker OK igen. På kalenderen her, der kan I se, at der er to farver. Der er en rød farve og en grøn farve. Den røde farve indikerer, at her er vasketiden optaget, og ellers vil den have en grøn farve. Man kan manøvrere rundt på skærmen ved hjælp af piltasterne. Når jeg har fundet det tidspunkt og dato, hvor jeg gerne vil vaske, trykker jeg igen på den grønne OK-knap, således, og så har jeg faktisk valgt min reservation. Hvis jeg ønsker at lave et udskrift på den reservation, jeg har foretaget, går jeg hen på printeren og trykker OK. Her får jeg så det udskrift på den reservation, som jeg har lavet. I den her løsning har man valgt, at de her reservationer de bliver opkrævet via huslejen. Det her system kan også figurere som en adgangskontrol. Systemet er generelt rigtig fleksibelt. Hvis man har lavet en reservation, og man ikke kommer til den her reservation, har man mulighed for systemet at sætte det op til, at de bliver frigivet efter et kvarter. Viceværten har en mulighed for at lave en personlig besked eller en gruppebesked. Måske kunne det være relevant at lave en gruppebesked, hvis der bliver lukket for vandet i et bestemt tidsrum. Hvis bestyrelsen har lavet et referat, har man også mulighed for at lægge det ud på her, så beboerne kan stå og læse det her referat, mens de vasker deres tøj. Det, der er så smart ved GLS Vision, det er, at vi kan skræddersy det netop til jeres behov.